Hvis vi så er ved hallerne, så kan man sige, at de aktiviteter, der er øvrigt af i hallerne, der er det vigtigt at huske på, at der er en størrelse, vi næsten alle sammen tager for givet, det er alle de frivillige, der hjælper. Og det er vigtigt for mig at sige, at uden dem, ja, så driver vi ikke aktiviteterne i hallerne. Så der skal også derovre lyde en stor tak til dem. Der er ekstremt mange, så giver det bare for givet, de er der, men de er der hver gang. Så det gør det faktisk muligt at håndtere store situationer uden noget bøvl, som vi siger på Jylland, vi alle sammen. Så må vi konstatere, ligesom andre klubber, at i det år, man er kommet ud af, der har det generelt set været færre tilskuere ind i hallerne. Det er et nationalt problem, der nok har sin bund i, at flere og flere ser tv derhjemme. Og nationalt er der reageret på den måde på det, at man forsøger at tage nogle flere initiativer til at gøre selve oplevelsen i hallen endnu større. Forstået sådan, at der skal flere sideaktiviteter til at ligne. Og det har vi så koblet med, at vi også oven i det pakker nogle andre nye oplevelser oven i det. Så man om ikke andet, udover det, der altid kommer, man også kan sikre sig, at der kommer nogle andre, der synes, det kunne være spændende at opleve, hvad sker der indtil ved siden af. Vi bruger meget tid på at prøve at tænke nytænkning, men det skal også nok lykkes, men det er et træk, der jo konkurrerer lidt med den verden, vi alle sammen lever i den her sammenhæng. Så har vi to afdelinger, og vi tager den her sammenhæng herreafdelingen først. Sportsligt set, så kom vi ud sidste år af et dels godkendt år. Vi fik jo meget sportslig omtanke og omtale, fordi vi kom med som en aktiv slutspildeltager. I herreafdelingen, der er der pt. Nogle særlige overvejelser, som er sådan flerledet. For det første, så er det den særlige krølle, at som folk er i lokale ved, så nationalt set, så er der sket kommet meget mere fokus på herreafdelingen. Det vi bare konstaterer indtil nu, det er, at der er ikke nogen, der har fået noget forbedret økonomisk vilkår ud af det. Altså, der bruges meget energi, der er meget positiv omtale lignende, men det vi ved, kan man det sige, så er der ikke nogen, der har fået bedre økonomi ud af det. Vi undtager lige AG København i den her sammenhæng, fordi de er en særlig rolle, men for alle andre kasser, der kniver det stadigvæk med at få økonomi ud af succes. Det er det samme, som vi ser i det her selskab. Og det skal kombineres med den rigtig store opgave, der er med, at specielt på herredelen, der er der utrolig mange hovedsponsorater, der her i selskabet udløber 30 sjældneste. Der er en rigtig stor og god gruppe, der har støttet rigtig godt om det, at de aftaler, vi lavede den tid, ja, de har jo udløb til næste år. Og det er jo klart, at den økonomi spiller jo en uhyre stor rolle i den her sammenhæng. Så det vil sige, at vi endnu en gang i den situation, man skal overveje, hvad vej er det, vi skal med projektet? Hvad er det, der bærer det her herområde nationalt set og i det her selskab i den her sammenhæng? Der er ikke nogen tvivl om, efter vores opfattelse, at skal herrehåndbold gøre os bæredygtige, og her skal AG helt ud, fordi de har én sponsor. Det kan godt være, at vi ser andre sponsorater, men det, der tæller, det er én mand. Hvis vi glemmer den lille situation, for alle andre, så er der én ting, der skal til, ja, det er, hvis vi bare skal op på gennemsnitsniveau som alle andre, ja, så er det forbedret økonomi, der skal ske i de forskellige steder. Nationalt, men også i den her sammenhæng, ja, der er man nødt til at lægge følelse på is, når man laver sådan en overvejelse i den her sammenhæng. Fordi det er jo ikke glæden ved at drive håndbold, der skal drive kompetitionerne. Det er det drevet i, hvad er det for en økonomi, der kan drives i de her kasser. Der har været en stor opgave, den vi er i gang med i den her overgang, det er at skabe sikkerhed for de rammer, der skal til for at drifte den her type aktivitet. Der er en dialog, og der er helt også interesse nogle steder, men det bliver den kommende bestyrelses store opgave, det er at finde ud af, hvad er det, der kan skabes af niveauer og økonomier i den her type aktivitet. Det vigtigste i de her overvejelser, ja, det er nok, man må ikke have nogen heldige køer til den her sammenhæng. En stor opgave for Peter Company, det går ud på, at sponsorer skal indse det unikke i at kombinere herrehåndbold med det brand, der findes i Viborg, og få det mest muligt ud af det, løftet op på hovedsponsor-niveau. Der bruges meget energi på det. Det siger sig selv, det er en meget vigtig pind, og når man er reddet til at drage konklusioner, så bliver de jo også offentliggjort. Et enkelt ord om indeværende sæson. Det er sådan, at på trods af starten, så er det stadigvæk sådan, at bestyrelsen står bag både spillere og træner lige i den her sammenhæng. Det skal ikke være nogen tvivl om.
Vi tror på, at de har evner og energi til at løse en opgave, de nu har bestilt sig selv. At det skal klares med dem, der er der, og det tror vi også på, at de kan. Dameafdelingen. Ja, sportset set gik det jo rigtig godt i en omgang. Fordi specielt man vandt Champions League igen. Men også her er man nødt til at kombinere de her betragtninger med, at vi må kombinere det brand, der eksisterer varmest i øjeblikket. Ja, det er dameafdelingen i den her selskab. Det er dem, der brander i øjeblikket på det. Og det må man jo så indrette sine aktiviteter og sine udgifter efter. Det er klart, at når man forsøger at gøre det her, så er vi også nødt til, også på i banedelen, ligesom over herredelen, at se, hvad der egentlig er til rådighed udgifter. Og det har så medført, at det år gik ud af, der faldt spillerbudgetterne, og det er så faldet yderligere i år, at man må så i den sammenhæng lønmæssigt lade sig nøje med lidt mindre. Det jeg prøver på, hvis nu kobler herre og dame delene sammen, for at se, hvad udviklingen er. Jeg prøver at lave nogle tal, bestyrelsen, der er indeksopgjort. Det er jo sådan, at spillerlønningen giver omgiver sådan ikke informativt, fordi alle konkurrerer om det her. Så hvis vi prøver at regne ud i indekstal. Det her, det er herre og dame truer i den her sammenhæng. Hvis vi i med udgangen af 5-6 var i indeks 100, så kan man sige, at vi var i slutningen af 7 regnskabsår og slutningen af 8 regnskabsår. Ja, der steg det her, og hvad var der sket her? For øget, der var der et meget stor aktivitet. Der var meget stor forøget til konkurrencesituationen, og jo mere fokusering der var på det, for at være med i alle stederne på begge hold, ja, så var der investering i spillerlønnen. Kurven knækker, kan I se, drastisk, når vi er bevæger os ud af 8-9. Det gør det jo den grund, fordi man da i løbet af året kom ud af, jo har konstateret, at udgiften er alt for høje. Det her var knækket i indeks over 160 ned i 140. Den har vi da knækket endnu mere fra 140 til i indeks under 100 i det budget, vi har i øjeblikket. Overvejer med de der indekstal, så er det mange millioner, der er nedgang. De er jo den mest del af de der samlede løn, hvis vi besparer os, der er på omkring 12,9. Det er nødvendige handlinger. Det her, det vi har gjort med den kompetition. På begge bruger. For tilbage til damerne. Så kan vi til at sige, at det er omstændighed, at de har fået mindre spillerbudgetter og mindre sum af løn. Det er mange gange, man går det i løn, men det gør også, at trupperne bliver smallere. Nationalt set giver det ikke et forøget problem, fordi det er sket, vil vi have set rundt omkring i alle nationale dele af det. Internationalt, kan man sige, der konkurrerer vi jo med nogen, hvor der ikke er set den samme konsekvens. Vi kan bare konstatere, at økonomien er åbenbart bedre, så det gør selvfølgelig, at internationalt set, at der er man i det større risiko. Men vi har bare den opfattelse, at når du driver dansk selskab, ja, så er det været nødvendige handlinger, og så må vi indregne den risiko, der er i, for at få tingene til at hænge sammen. Det sidste pind, der er på dameafdelingen, det er, at der bruges mange steder, der er meget energi på ligesom at tale damehåndbolden ned i forhold til omverdenen og det lignende. Efter vores opfattelse, så gør man produktet dårligere, end det er. Og vi bruger så meget energi sammen med andre klubber i landet jo, på at skabe en enhed og vise, at produktet altså ikke er så rent, som det gør stemt. Vi tror på, at både når man bruger den nationale energi på det, og den lokale energi, der er på det, ja, så skal man nok få det godt klart på hold, at det her produkt har altså brandingsmæssigt stor betydning, også i fremtiden. Til sidst to ting. Det ene, vi har brug for sporten i sådan en type selskab her, på det rette niveau, for at understøtte aktiviteter, både i arena og kolde og lignende. Så det, man skal huske på, når man laver sådan nogle selskaber her, det er, at man skal tage nogle helikopterkontrakter på det ene ved. Man kan ikke bare plukke det ind i lytter. Så vi tager sådan en helikopterbetragtning, det er det, jeg prøver på at vise jer sammenhæng med her i dag, og prøver lige at forstå os af, hvordan de her ting sammen. Så samlet set, så har vi et selskab, der har fået økonomisk tæsk. Men vi mener også, at vi har et selskab, der har kunnet agere på de tæsk, vi har fået, og det har skabt en ramme, der gør det muligt at skabe en væsentlig bedre økonomi, for så vidt angår den fremtid, vi alle sammen er en del af som aktionær. Tak fordi I lyttede.